Nu skal I høre den anden hemmelighed. Vi sov om aftenen og var rigtig glade, og så da vi vågnede næste dag, så ringede telefonen. Der var sådan en fastnettelefon, det havde man i gamle dage. Ding-ling-ling, sagde de. Og så tog min far den, og så kunne han høre, der var en, der sagde... Så sagde han, at det er min mor. Ja, hun spørger, om vi har det godt, og det har vi. Ja, vi har det godt, mor, vi har det godt. Det er fint, ja, vi har det godt, vi er dejlige, vi har det dejligt deroppe, og børnene har været blevet væk, og vi har det godt. Ej, det prøver jeg at sige det igen. Det mener du ikke, sagde min far. Nej! Hvorfor er du så ked af det, sagde min far. Hvad sagde farmor? Hvorfor blev du så ked af det? Farmor! Min mor har besluttet sig at sælge sommerhuset Ødegården for 1 million kroner. Og jeg har ikke 1 million kroner, og så kan vi aldrig mere komme op i sommerhuset. Det er mit yndlingssommerhus. Min far blev så ked af det. Så han lagde sig bare sådan her i stilling, sådan her, så går han bare... Ja. Kender I, når fædre bliver sådan? Har I også en far, der gør sådan nogle gange, ikke? Så må man abe, ikke? Og vi adede ham. Nå, lille far, lige derovre. Og min lille søster gav ham sådan en sut, og det hjalp slet ikke. Han var ligeglad med sut, og så gik han i seng, og nå, lille far, han var så ked af, at farmoren havde besluttet sig for at sælge sommerhuset for 1 million kroner. Så det var sidste gang, vi skulle være i den der ødegård der, det der sommerhus. Var det ikke ærgerligt for os? Og min far, han faldt i søvn, og vi var nødt til at ligge og holde ham om hele natten, for han ikke skulle få mareridt. Og da vi vågnede næste morgen, var det regnvejr og tåget og dårlig vejr. Men min far, han vågnede sådan her, han lå sådan her, så vågnede sådan her. Hæ? Nummer 7, sagde han. Nummer 7! Nummer 7, ved I hvad? Jeg har drømt, at vi vinder 1 million kroner, hvis vi spiller på nummer 7. Nummer 7! Og så sagde min mor, nej, er det rigtigt? Har du drømt det, så bliver det også til virkelighed. Sådan er det i vores familie. Det er helt sikkert. Hvad skal vi spille på, sagde hun. Det ved jeg ikke, sagde han. Tror du, det er Ludo? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det kan det ikke være. Hvad skal vi så spille? Hvad skal vi gøre? Min far sagde, hvad skal jeg spille om penge? Det er sådan noget penge noget. Kom, og så gik vi ind i bilen med nattøj på det hele, og så kørte han bare gennem mudder og vandbytter og ud af skoven og ned til tankstationen. Og så kom han ind på tankstationen der 10 km senere, og så sagde han, prøv lige at høre, jeg skal spille. Har I nogle skrabelodder? Har I noget, hvor man kan skrabe? 7, jeg skal... Noget med 7? Nej. Nå, så spiller jeg på... Der er en fodboldkamp lige om et øjeblik, sagde han. Der er Danmark-Sverige, skal spille, sagde han der, tankkasseren. Danmark-Sverige? Ja, Danmark vinder 7-0 over Sverige. Det tror jeg er en meget dårlig idé, sagde svenskeren. Jeg tror, du skal gøre det omvendt. Okay, Sverige vinder 7-0, så. Ja, så putter en masse penge på det der. Og så blev det uafgjort. Og sådan blev det ved. Han prøvede alle mulige spil, og han brugte bare alle sine penge. Og min mor, hun begyndte at stå sådan her. Ej, nej. Og vi stod også bare i nattøj og havde lyst til at få morgenmad. Det hele var, han stod bare og spillede fuldstændig sindssygt. Og til sidst havde han brugt alle de spillelodder, der var. Og så sagde ham tankpasseren, at det eneste, du kan spille, du mangler at spille, det er faktisk sådan noget travløb. Der er sådan en travbane i Solvalla. Sådan noget, hvor heste løber rundt i trav. Med sådan en lille vogn bagved og nogle numre. Og numre på, de er meget fine, og så kan man spille på dem. Det skal vi, sagde han. De sidste penge bruger vi på det. Og så ind i bilen, og så kørte vi over og kom over til travbanen. Og der kunne folk spille både fra fjernsynet og fra radioen og alt muligt. Der var ikke særlig mange, der var derovre, fordi det var så dårligt vejr, ikke også? Så der var ikke så mange mennesker derovre. Men han gik hen til billetlugen, og så sagde han bare, næste løb, ja, jeg bestemmer hest nummer 7. Hest nummer 7 sætter jeg de sidste 500 kroner, jeg har. Ej, okay, 450, vi skal også lige have til nogle sodavand. Ananas sodavand, det kunne man få i Sverige. Ananas sodavand, ja. Okay, ananas sodavand, vi skal til morgenmad. Og så 450 kroner, min sidste penge, på hest nummer 7. Ja, værsgo, sagde han, og så fik vi hest nummer 7. Og så satte vi os op på tilskuerrækkerne, og vi kunne næsten ikke se banen. Der var bare så regnvejr og dårlig vejr, men der var noget med nogle heste dernede. Og så ja, okay, nummer 7. Ja, så begyndte sådan en der taler i sin mikrofon, og sagde han, så råbte han hestene op, numrene op, at de var klar. Men de var på svensk. Og Morten, han er faktisk svensker. Kan du ikke sige det på svensk? Jo. Det kan jag. Häst nummer 1. Alla klara? Häst nummer 2. Häst nummer 3. Häst nummer 4. Dålig häst. Nummer 5.
også en elendig hest med sådan små ben i en pony, garanteret. Nummer 6. Og hest nummer 8. Hey. Og hest nummer 9. Hey, du glemte, han glemte 7. Hest nummer 9. Hest nummer 7 skulle slet ikke løbe. Den var for, den var forkølet. Nej, min far var bare, det var det sidste, der skulle ske. Hest nummer, han havde brugt alle sine penge på en hest, der var blevet forkølet. Jeg løb ned i stallen, og så gik jeg ind, og så jeg bare, jeg ville tvinge den der hest til at løbe alligevel, selvom den var syg. Så så jeg bare, sådan, og sådan noget, den løb fra den næse, ikke? Det nyttede ikke noget. Og så så jeg vognen med nummer 7 og det hele, og så tænkte jeg bare, hey, jeg må have noget hjælp. Jeg må have noget hjælp fra min gode ven. Hvem var det nu, der var blevet min gode ven? Det var Alien. Jeg må have fat i alien lynhurtigt, inden løbet går i gang. Og så gik jeg ud, og så skulle jeg råbe Gustav. Det kan være, I kan hjælpe mig med det. Hvis jeg nu tæller til 3, så råber vi alle sammen Gustav. Er I klar? 1, 2, 3. Lidt højere, lidt højere. 1, 2, 3. Ja, og så skulle vi slå en prut. Kom. Ja. Ja, du har nok fået ananasfodervand, hva? Sagde han. Og så stod han lige ved siden af mig. Så var han allerede kommet lynhurtigt. Ja, det kan jeg lige lugte, faktisk. Så ja, Gustav, vi har ikke tid til at snakke sammen. Du skal lige herhen og have noget pænt tøj på. Så puttede jeg sådan nogle syvtaller på ham og spændte en vogn fast på ham. Nu skal vi ud og ride. Lalalala. Han var jo bange for mennesker. Han vidste ikke, hvor han var. Så jeg sagde ikke noget om, han var på en travbane. Jeg her, og jeg tager også lige noget tog og sådan noget syvtal på, så de alle sammen tror, vi er en hest. Det er smart. Så klædte jeg ham ud som hest, vedløbshest. Var det ikke smart? Og så kom vi ud, og så kunne vi allerede høre, lige pludselig så lød skydet sådan fra en pistol, når hesten skulle løbe. Det lød sådan her. Og så begyndte hesten at løbe. Gadagum, gadagum. Okay, Gustav, nu skal vi ud og løbe noget trav. Ikke også? Du må ikke løbe galop. Galop, så bliver man diskvalificeret. Det skal jeg være trav. Diskvalificeret, hvad mener du? Nej, det er bare for sjov. Det er bare for sjov. Du skal bare løbe trav. Og ved hvad det er sådan? At elstyr, de løber faktisk kun trav. De kan ikke løbe galop. Det er deres naturlige måde, så de kan faktisk løbe rigtig hurtigt. Ja, nu skal du bare løbe. Lidt hurtigere, synes jeg. Det der, det er ikke hurtigt nok. Kan du løbe lidt hurtigere? Lidt hurtigere. Altså, hvad er det, vi skal nå, tror du, at du er julemanden, og jeg er en forsinket rensdyr, eller hvad? Nej, du skal bare skynde dig lidt mere. Fordi at der er nogle med jæger efter dig, som vil skyde dig. Hvad? Så kunne det nok være. Så fik han fart på. Hurtigere, Gustav. Det kan være, I kan råbe hurtigere. Hurtigere. Jeg kan ikke høre jer. Hurtigere. Og de nærmede sig start, eller mål. Og Gustav hældte ind på dem. Og han kom først i mål. Gustav kom først i mål, og min far, han sad derop. Han kunne slet ikke se, det var det ældste dyr. Han så bare nummer 7 kom her, boom, som et kæmpe stort, og mudret stod efter ham sådan her. Og han råbte, ja! Og ved hvad? Han vandt 1 million kroner. Og jeg løb op til min far, og så sagde jeg, ej, fantastisk far, og du har vundet 1 million. Ja, vi har vundet 1 million kroner. Hvor var du henne? Ja, det var mig, der redde på ældstyret. Det er der ældstyret, der kan tale. Det passer jo ikke, sagde han. Og så vidste han ikke, at det var mig. Men var det ikke meget smart? Altså at vinde et travløb med en elg forklædt som hest. Man kunne vælge Tour de France, hvis man var klædt ud som en cykel, for eksempel. Det der var meget fedt. Eller sådan noget racerløb. Formel 1. Formel 1 racerbil, ikke?